Fundaflex. Et universelt udsparingssystem til betonfundamenter med mange anvendelsesmuligheder. Det fleksible udspaриngsrør Fundaflex giver en stabil, præcis og hurtig udsparing til alle typer rør- og kabelgennemføringer ved støbning af betonfundamenter og terrændæk. I forhold til almindelige brugte udsparingsmetoder ved støbning af beton, bliver Fundaflex på det ønskede sted i fundamentet, før, under og efter støbningen. Fundaflex letter arbejdsgangen og medfører besparelser på 70-80% i forhold til traditionelle udsparingsmetoder. Det tager normalt under 3 minutter at lave en udsparing med Fundaflex. Ved hjælp af rillerne på Fundaflex-røret tages mål direkte over randen, hvor udsparingen skal placeres. Røret skæres med en fugtsvans, en rille kortere end randens bredde. Med søgepløkke fastgøres rørets ene ende til randen. Tilpasningsflancen skydes mod randens modsatte side og fastgøres til denne med søgepløkke. Så er udsparingen færdig, og fundamentet kan støbes. Når betonen er hærdet, kan udsparingen let findes ved frigravning på grund af søgepløkkene. Der behøves ingen efterfølgende afrensning af organiske materialer. Fundaflex kan bruges til udsparinger før støbning af terrændæk, til gennemførsel af rør og kabler, enten som rørformet i gulvfladen eller som halvmåneformet mod væg. Det giver mulighed for tilpasninger senere i byggeriet. Fundaflex kan også bruges til en flot afslutning over jord ved støbning af fundamenter til søjler. Fundaflex leveres med alt, hvad der skal bruges til udsparinger i fundamenter og terrændæk ved bygning af et almindeligt enfamiliehus.